Hej, mit navn er Kim Lillehult. Jeg er angstekspert, og jeg kan hjælpe dig med din angst. Drømmer du om at få det bedre? Har du tvivl på, om det overhovedet kan lade sig gøre? Har du prøvet mange behandlere? Har du aldrig prøvet at få angstbehandling? Tror du overhovedet, det kan lade sig gøre? Hvad kan man få ud af angstbehandling? Vil det kunne hjælpe lige præcis dig og din situation? Har du haft angst i for mange år, til du tror, det kan lade sig gøre? Har du en idé om, at din situation den er så alvorlig, så er der ingen her på jorden, der kan hjælpe dig? Måske ved du slet ikke, at der er hjælp at hente. Mød her klient Lone. Lone, hun vil være på mit blog fra nu af og det næste stykke tid, og der vil hun fortælle dig om, hvordan det er at være i angstbehandling. Hun vil fortælle om, hvad hun har fået ud af det. Hun vil give dig et indblik i, at angstbehandling ikke er farligt. Men angstbehandling, det er noget, som man kan få rigtig meget ud af. Hvis du gik i angstbehandling, og hvis det kunne hjælpe dig, hvad kunne du så tænke dig at få ud af det? Hvad drømmer du om? Drømmer du om et liv uden angst? Drømmer du om at få mindre angst? Drømmer du om at kunne gøre alt det, som din angst i dag forhindrer dig i at gøre? Hvad nu, hvis dine drømme det kan blive til virkelighed? Hvad nu, hvis det kan lade sig gøre? Jeg er et, lad os sige, vidnesbyrd på, at det kan lade sig gøre, for jeg har haft angst i cirka 30 år. Og i dag, der gør jeg alt, hvad der passer mig. Så for at du kan tro på, at det kan lade sig gøre, fordi det kan lade sig gøre. Jeg ved, det kan lade sig gøre. Jeg ved det. Men det er ikke sikkert, at du ved det. Det er ikke sikkert, at du ved, hvad du kan få ud af angstbehandling. Det er ikke sikkert, at du ved, hvad du kan få ud af at bruge tid på dig selv på en rigtig god måde, sådan så du også kan få lov til at drømme og gøre det i livet, du gerne vil. Hvad nu, hvis det kan lade sig gøre for dig også? Det kan lade sig gøre for mig. Det kan lade sig gøre for mange af de klienter, jeg har. Hvorfor skulle det ikke også kunne lade sig gøre for dig at få det bedre? Jeg vil varmt anbefale dig at følge med på bloggen inde på min hjemmeside og følge klient Lone. Der kan du læse om, hvordan det er, at hun får det af at gå i angstbehandling. Og der er både opture, og der er både nedture, og der får du simpelthen bare den sande virkelighed på, hvordan det er at være i angstbehandling.